Godmorgen til family. Jeg er lige vågnet. Jeg skal ned og have tjekket min øjne nu. Nede ved Louis Nielsen. Og så oven i købet det, så jeg lige, at vi er kommet op på $200 ind på Patreon. First of all, a beatmaker is a lonely person, surrounded by machines, old stuff, old dusty records, he is. Så er der også tid ved øjnene derinde. Nu skal der bare gøres noget ved det her pisse her. He has his own quest. Team Bro, Team Family, Team... Ja, I har fandme mange navne efterhånden. Jeg er lige kommet hjem nede fra øjenlægen af, og jeg har fået en tid, som jeg sagde. Plus, at vi fik konstateret inde ved Louis Nielsen, at der er et eller andet galt. Altså, min hornhænde på venstre øje og hornhænde på højre øje er begge to sådan monsterskæve. Så der er en eller anden form for bygningsfejl inde i mine øjne, som vi skal have korrigeret på. Men nu har jeg i hvert fald fået en tid her i november til at få kigget på that shit, så jeg kan få styr på øjnene. Og så vil jeg også lige hurtigt sige, at hvis I downloader 7-Eleven-appen inde på App Store, så kan I gå ned og få en gratis kop kaffe, hvis I registrerer dernede. Det har jeg lige gjort. Det var faktisk en rimelig dejlig ting. Magi, man. Jeg har bare fået en hel masse ting ordnet her i dag, og både med altså virkelig kedelige skatteting og sådan noget der, så det er bare fucking epic time. Nu sidder jeg lige og laver noget editing, og jeg kan tilbage ikke lige dreje kameraet rundt og vise jer. Jeg kan vise jer, at det er noget med den her at gøre, og det er noget med den her at gøre, og det er lidt med den her at gøre. Så glæder jeg rigtig, rigtig meget til. Der kommer snart en announcement, hvornår vores fucking epic kinafilm, de kommer. Nu var der lige en lille update her i sidste uge. Glæder jeg. Det er soon. Min kammerat Daniel, han er lige ved inde at se en film i biografen, der hedder Gone Girl. Og han sagde, at det er noget af det bedste, han har set i år. Og Daniel, han ser rigtig, rigtig mange film. Og han var fuldstændig blown away. Det er David Fincher, som har instrueret den. Og han er jo en af mine topfavoritter af instruktører. Så jeg er meget, meget spændt på det, og glæder mig fucking meget til at se, hvad det er for en film her. Så kan vi lige få en eller anden dag, jeg skal se den sammen med Nina, for den er bare epic. Nu har jeg fandme brugt nok tid på at sidde og lave alt det her røvsyge i dag. Jeg tror, jeg lige er ude og lige løbe en tur. Lige ude og have noget fresh air. Og så tror jeg vi lige skal have noget lækker frokost, når Nina hun kommer hjem. Klokken er allerede blevet 3. Altså for helvede, mand. Ja, i øjeblikket tiden, den går så umanerligt hurtigt, altså. Ja, i løbet af 3 km. Det er lige en hurtig lille spurt, lige for at komme ud og lave lidt exercise. Det kan fandme hurtigt blive, så man bare sidder foran computeren og bare koger hele dagen. Fandme lækkert lige at komme ud lige og burn off some of my energy. Nina og jeg, vi skal lige til at lave noget oprydning her i al vores sommertøj og sommersko og sådan noget her. Nu skal vi have pakket alt det trælse tøj frem, så vi kan holde varme her til vinter. Nina, har du fundet det, du skal bruge? Jamen, jeg kan ikke det, så tager man skoene, man pakker ned sidste vinter, og så tænker man... Nej. Skal du ny? Jeg tænker bare, at det gider ikke gå i mere. De har ikke været beskidte. Nej, de skal bare lige pusses lidt. Skal de ikke bare lige pusses lidt, dem her? Kan de godt gå? Kan de godt det? Sådan en lille mumisko her. Er de grimme? Nej. Kan de stadig gå? Det tror jeg godt, de kan. Hvis de er varme. Hvis de er varme og vant til det, kan du så godt bruge dem? Those producers take 4 bars. Jeg har lige et spørgsmål til jer. Bum. Jeg har lige et spørgsmål her. Hvad synes I, der ser bedst ud? Sådan som det ser ud lige nu, eller sådan som det ser ud her? I skal enten skrive A eller B nede i kommentarfeltet, og så finder vi ud af, hvordan det her lille bitte hjørne i vores lejlighed skal se ud. Vi er lige i gang med at flytte rundt på tingene, fordi det store billede hang ikke helt lige fra sofaen. Så vi lige har boret et nyt hul, ikke så langt på det andet herovre, men simpelthen for at få det til at passe, så det ser sådan lidt bedre ud. Og så skal vi have boret det andet billede op herovre på væggen bag os. Right? Right, right, right. Listening.
Team Family. Og kæft mand, vi har lige fået billederne op nu ordentligt. Den her om, det spiller Max. Det her over spiller lige så meget. Det tænker sådan en over til spisebord. Prøv lige at se også det der med forsvindingspunktet inde i billedet, ikke? Mm. Det ser kraftedeme fedt ud. Eiffeltårnet derude hjemme. Oh, det er et godt billede. Ja, det er virkelig gode billeder. Det er lækkert. Oh yeah. Det er ikke helt dårligt at have en god fotograf som kæreste, faktisk. Nej, det... Så også de her fantastiske billeder også af pigerne. Ja, men vi er gode lige nu, vi er. Kan bare. Vi kan bare alt det der. Nu skal vi tænde det lille julehus derovre. Ja. Ej ja, det skal vi lige gøre. Vi tænder lige julehuset. Vi skal have pommes, vi skal have bernaise sauce, og så skal vi have meatloaf! Meatloaf, mom! Meatloaf! Get it! Vi skal bare have bernaise ud over hele lortet her. Her for et par dage siden, der kom Astrid, han kom til at slukke på kontakten på vores internet. Og jeg ved fandme ikke, hvad der er sket, men i hvert fald siden han kom til det, der har vores net bare gjort fucking weird. Så hvis der pludselig ikke kommer vlogs op, så er det Stræde's skyld. Så jeg vil synes, at I lige godt lige kunne skrive Stræde, what the fuck you doing, man? Nede i kommentarfeltet, fordi det der er nærmest ikke i orden, at han skal ødelægge sit hele vlog for alle os andre. Hva? Som den allersidste ting i dag on the vlog, så vil jeg lige vise jer noget, som Nina hun lige har vist mig. Det er, at Aarhus får forhåbentlig en ambitiøs snowpark hele december. Og det kommer cirka til at se sådan her ud, nede mellem Aros og Musikhuset. Det bliver fucking epic. Hvis der kommer til at være altså en skipark, hvor folk kan komme ned med deres snowboards og alle mulige ting, det bliver jo et foto mecca dernede. Der kommer til at komme så mange fede fotografier med folk, der laver stunts og alt muligt shit dernede. Det glæder jeg mig sæt meget til. Og jeg tror, jeg bliver nødt til ned og filme det. Find nogle fede riders, og så altså lave en movie med dem. Det kunne være epic sauce. Men anyway, så vil jeg sige tak, fordi I sidder med os og vlog i dag. Vi er nået op på $200 i dag, altså inde på Patreon. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det har aldrig været så højt derinde før. Og kæmpe tak til Frederik og Nikolaj og Simon og alle jer. Og Frederik og Frederik og Frederik, alle de Frederikker, der nu er med. Tusind tak, det er fantastisk. Prøv at se, Nina. Tak. Ja, altså, huha. Nå, vi ses morgen, team. Forhåbentlig kommer der noget for Grams TV her om ikke så længe. Jeg arbejder lige på en ny en, som snart skal op. Så kan I have det fedt, og vi ses morgen. Må I se det? Have fun. At the moment that they were alive.